en pige, som til fryd og gavn fik en plads i huset her i København, hvor hun skulle lave maden, gå ærin op på gaden og skure retiraden. Åh, oh, det var en skam. Til stor vask var hun køndig, den blev skrubbet ren og blev videre yndig som hendes farmerben. Hun undgik byens knøse, hun ville ikke kysse, hun var en ærbar døse. Åh, oh, det var en skam. Gjorde hvad hun skulle efter fruens bud, men fruen var en dulle, der altid skældte ud. Så en dag fandt hun lidt snavs, hvor efter pigen blev smidt raus. Så gik hun en tur ned i hit house. Åh, oh, det var en skam. Der dansede hun med Ejner pænt til pigtrådespil, da det skulle gå, det regner rent af helvede til. Men Ejner ham fra ballet fik straks en taxakalle, i den der blev hun knalde. Åh, oh, det var en skræm. Når man er uden bolig og vejret står på slud, så er man stille dårlig, og ja, man er ved Gud. Så det har sikkert glædet Max Ejner, at det ved, og der blev vart for sjælen. Åh, oh, det var en skræm. Kom til døren, stak han bare af, og pludselig bad chaufføren om pengene han skulle have. Der sad hun tårevældt, mens chaufføren på stedet gentog den spøj på sælen. Åh, oh, det var en skam. Chaufføren gjorde det grundigt, både hist og her. Hun tog eksamen mundtligt, til ugen kryds med mere. Hun elskede ham 3-4 gange, hvorpå hun kåd af lige trang gik over til hans gearstang. Åh, oh, det var en skræm. Samsø var en pige, det er der ikke mere, for nu går hun og trækker i et grimt kvarter. Jeg græmmer så debatter, mens far din dumme latter, måske er hun din datter. Oh,